Okay. Så fordi du er veganer og ikke spiser kød, så vil du ikke sutte en pik? Nej, normalt ikke mere. Så sutter jeg bare ikke folks pæk. Nå, du er da mærkelig. Jeg er mærkelig, hva'? Er det mig, der er mærkelig? Er jeg mærkelig? Ja, du er sgu da. Alle vil sgu da have en chance for at sutte pik. Altså. Især min. Især din. Ej. Mm. Det er synd for dig, der er slet ikke plads til den. Er der ikke plads til din pik i min mund? Eller hvad siger du? Nej, overhovedet ikke. Så stor er den. Større end det. Den er større end hvad? Større end det. Større end det? Den er større end min mund. Du ved godt, min mund den er pisse stor, ikke? Ja, det ved jeg godt. Jeg har set den. Ja. Og se, hvor godt du sutter den af på en slikkepind. Jeg kan godt lide slikpind, okay? Slikpind er lækre. Især dem, de har i skolen. De er fucking gode. Altså, hvad er det, de putter i dem? Der er et eller andet, der gør, at jeg bliver fucking afhængig eller et eller andet. Jeg har altid lyst til sådan en. Ja, lad os bare lave en til. Det er der ikke nogen, der dør af. Kun mig. Og som vi alle ved, det er også okay. Det er bare mig, der dør, ikke? Har du en hund? Jeg har 2. Nå. Den er sød. Den pisser den der på mit gulv for mig. Sådan så du ikke behøvede det. Sådan du siger for dig. Skider den også på dit gulv? Heldigvis ikke, fordi det er lukket. Det kan være pisse sjovt. Den gør det nede i stuen en gang. Nå, okay. Nå, okay. Hvis man lader den være længe hjemme alt for lang tid, og den ikke kan komme ud og skide, så kan den ikke vokse, så kan skide den bare på. Det gør den ene i hvert fald. Altså, det giver fandme. Hvis jeg ikke kunne komme ud på toilettet, ikke, så ville jeg fandme også bare skide på gulvet. Det er ikke skide i bukserne. I bukserne? Ja, men du kan også skide i bukserne, eller du kunne skide på gulvet. Jeg tror faktisk bare, jeg åbner min dør og skider udenfor i stedet. Jamen, hvis det var en hund, og du ikke kunne åbne døren. Hvis du ikke kunne åbne døren. Jeg tror, vi vil vælge gulvet og så bare fejre det op med det samme. Hvad hvis du ikke kunne fejre det op? Du har ikke tommelfinger. Tja. Så har vi en tørretumler. En tørretumler? Kunne du ikke bare tage støvsuger med din mund, altså? Forestil mig skide i en tørretumler, så tørrer lorten bare om derinde. Så når jeg åbner, så er den blevet helt varm og mærkelig. Og så bare sig til, hvis du har nogen, der er mindre i din familie, det er chokolade. Det er chokolade. Jamen, det er det også. Jeg er skide chokolade. Det her, det er fucking skide chokolade. Bare æd den skide chokolade. Æd den skide chokolade. Jamen Mikkel, du sagde ikke, det var chokolade, siger han så næste dag. Jo, jeg gjorde. Jeg sagde skide chokolade. Ja, noget skide chokolade. Det er den højeste kvalitet skide. Det er en by i Belgien. Hvorfor lige Belgien? Ja, jeg skal apropos skide. Vi ses. Vi ses. Jeg skulle faktisk slet ikke skide. Jeg skulle bare have en Pepsi, fordi jeg er afhængig. Du skal bare have en Pepsi. Er du klar? Ja. Den siger, når man åbner den og den er en god Pepsi sodavand, den får min hjerne til at gro. Så skal man bare høre dig drikke. Man kan se 2 af dine cursors. Du er også inde på din laptop, eller hvad? Ja, præcis. Ja, så har jeg sengen for mig selv. Den der dobbeltseng der, ikke? Så stjæler du bare deres seng? Ja. Det er jo ikke at stjæle, hvis man ikke bruger det. Eller er det? Altså hvis du ikke bruger din lille Gameboy, så kan du sagtens tage den under det der stjæle, ikke? Det er jo logic, altså. Hallo? Hallo?
Det er i orden. Er du stadig i gang med at skrive, eller hvad? Jeg er i gang med at lave det schema der. Dun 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 dun. Jo, okay, nikker. Nej, det er det ikke. Er du død nu? Endnu? Jeg har det fint. Jeg har det fint. Yes. Ja, du kan ikke slippe for mig. Du kan ikke gøre noget. Jeg er immortal. Det viser mig. Og min pik. Hvorfor synger vi den? Ja, det er John Cena, hvis du ikke det. Din pik er John Cena. And his name is John Cena! Og så ser man bare sådan en gående pik ind til salen. Hop op på den der wrestling-ring der. Så skal han til at kæmpe mod en af de der kendte boksere. Oh my god. Og så sidder du som en af tilskuerne og klapper. Wow, kom så! Og så går så og kalder den Herma. Erna. Ved du hvad, det er et godt navn til din pik. And his name is Herma! Ja. Jeg tror på Erna. Do you believe in God? I believe in Erna. Who's Erna? My dick! Dun. Ej, jeg ved det ikke. Anna. Anna? Er det den hedder? Er det det her, Mikkel? Hvad? Er det her? Hvad skal jeg kigge på? Er vi færdige med den nu? Nå, vores rapport der. Ja, sikkert. Det ved jeg ikke. Måske? Tror jeg, for det ikke, vi kan få 02 for den. Nej, vi må få lidt højere. Mindst 4.